Ja, så befinder vi os her i Arnhem, Holland, hvor en workshop er i gang. Vi befinder os nærmere bestemt i Theater von der Ring, og det er jo spændende ting, der foregår. Så sådan en workshop. Der bliver arbejdet hårdt. Her har vi nogle flere. Sig hej til Danmark. Og hvis vi fortsætter ind ad døren, så vil vi se, hvordan der bliver arbejdet stenhårdt på sådan et kunstnerisk projekt. Her er der flere, der arbejder stenhårdt. Say hej til Danmark. Hej Danmark. Og derovre sidder Frank, og han er også i gang. Og så slutter vi i køkkenet, hvor som altid bliver arbejdet. Say goodbye to Denmark. Goodbye Danmark. Good night, Denmark. Det var alt herfra. Det ser vi